Hej, jeg hedder Sabina, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du kan forbedre dit wifi-signal. Først skal du lige sikre dig, at fordelerboksen den sidder korrekt. Når du så har gjort det, så kan vi gå ind og ændre på kanalerne inde i fordelerboksen. For at skifte kanal skal du gå ind på altibox.dk, og her skal du logge ind på Mit Altibox. Så kan du logge ind med dit brugernavn og dit password. Tryk log ind. Sådan, så er du inde på Altibox's selvbetjeningsløsning. Herfra trykker du på internet. Så skal vi herind og ændre trådløse indstillinger. Og så går vi til avancerede indstillinger. Så skal vi herind og trykke på de trådløse, og går du ned og vælger kanal. Se, den nuværende kanal er kanal 11. Så vælger du at sætte den over på enten kanal 1 eller kanal 6. Nu vælger vi kanal 1. Okay. Herefter vil vi anbefale, at du forsøger dig med ændringen i en dags tid. Og hvis det ikke virker, kan du skifte over til kanal 6. Og hvis det heller ikke forbedrer dit wifi-signal, er du meget velkommen til at ringe herind til os på 70 300 600.